Det er blevet den 16. september 2017. Klokken den nærmer sig 2. Og jeg er på vej ud på det, der hedder Tippen, ude i Sydhavnen, for at få et sted at sove. Jeg har medbragt det sædvanlige udstyr. Sovepose og liggeunderlag. Det er efterårskoldt. Det vil sige, at det er jo ikke sådan rigtig koldt. Det er 12 grader varmt. Det blæser en lille smule. Det holder tørt. Så alt andet lige, så er det egentlig udmærket værd at sove ude i. Det er jo sådan, at jeg er semi-hjemløs. Det skal forstås på den måde, at jeg, når det er muligt, sover på en sofa eller et kælderrum hos venner og bekendte. Der er bare mange problemer forbundet med det. For det første, så kan jeg og vil jeg ikke være en belastning i det omfang, det ville være nødvendigt, hvis jeg skulle sove indendør hver eneste dag. Mine kammerater har altså også små børn og lidt plads. Og medmindre det regner, så sover jeg udenfor. Jeg kan godt lide at sove udenfor. Det har jeg slet ikke nogen problemer med. Problemet opstår, når jeg er tvunget til at sove udenfor. Som i dag. Jeg er lidt småforkølet. Jeg synes, jeg er lidt svimmel. Lidt svorskidt. Men det er selvfølgelig ikke noget. Det er selvfølgelig ingenting. Altså, jeg er ikke ude efter medlidenhed. Jeg er ikke ude efter penge. Jeg er ude efter én eneste ting. Det er, at jeg kan få lov til at arbejde som læge i Danmark. Fordi at jeg er egnet til at arbejde som læge. Jeg har aldrig skadet nogen patienter. Jeg har ikke lavet nogen patientfejl. Jeg er et... Og her er jeg altså ikke særlig ydmyg. Jeg mener selv, at jeg er et ordentligt menneske, der er ansvarsfuld og samvittighedsfuld. Og lægefaget har været min tilværelse. Og jeg er i månedskyld, jeg er altså lidt forkølet her. Og så prøver jeg at finde Tippen herude i Sydhavnen. Det er sgu ikke altid nemt til om natten, og satan er anden. Nå. Men så kan jeg fortælle, hvorfor at jeg ikke er egnet til at arbejde som læge. Ifølge kontorchef Helle Larsen fra Styrelsen for Patientsikkerhed, så er jeg uegnet til at arbejde som læge og udgør en fare for patientsikkerheden, fordi, citat, jeg har kontaktet forskellige myndigheder og anvendt forskellige formuleringer over for disse myndigheder. Citat slut. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal begynde henne. Det er fuldstændig forrygt udsagn. Men du har jo skrevet det til mig, Helle. Altså, hvordan kan du dog være så uintelligent at skrive noget, der er så stupidt og meningsløst? Du ved jo godt, at den ikke holder i byretten, den der. Du har ikke skrevet, hvad for nogle myndigheder jeg har kontaktet. Du har ikke skrevet, hvad for nogle formuleringer jeg har anvendt. Og i øvrigt, hvad Sørensen
har det med min egnethed som læge at gøre? Det har du ikke skrevet. Det kan måske hænge sammen med, at der ikke er nogen sammenhæng mellem de to ting. Det er jo fuldstændig bizart. Det er intet med hinanden at gøre. Hvad for nogle myndigheder har jeg så kontaktet? Jeg har kontaktet datatilsynet, dengang jeg erfarede ulovlige forhold på Glostrup Hospital. Er det derfor, at jeg uegnede som læge og til fare for patienterne, fordi jeg anmeldte et ulovligt forhold? Et forhold, som TV2-nyhederne har dokumenteret, er ulovligt, men som I ignorerede, fordi I fortalte jeres hjerte. Er det derfor, at jeg er til fare for patientsikkerheden? Hvad er det for nogle formuleringer, jeg har brugt? Det er så useriøst, det du har skrevet, Helle Larsen. Og altså, det er så stupidt, undskyld, det er så stupidt, det du har skrevet, at man skulle næsten tro, der lå en anden bagtanke bag, at det får at gøre mig en tjeneste, at du har skrevet det. Men det er det jo ikke. Du mener rent faktisk det her. Du mener, at jeg er uegnet som læge og til far for patienterne, fordi at jeg har indberettet ulovlige forhold til datatilsynet for 4 år siden. Det mener jeg er fuldstændig ude af proportioner. Jeg mener, at du er magtarrogant, Helle Larsen. Jeg mener, du har misbrugt dit embede. Og jeg begriber ikke, at Lægeforeningen ikke vil hjælpe mig. Jeg begriber slet ikke, at det, du har skrevet, det er sluppet igennem. Der må være en eller anden person derinde, hvor du arbejder i Styrelsen for Patientsikkerhed, som lige korrekturlæser det plader, du skriver. Okay. Hvad betyder alt det her? Det sludder, du har skrevet, det er den direkte årsag til, at jeg render rundt her i Sydhavnen og leder efter tippen. Normalt så er det sgu ikke noget problem for mig at finde tippen, men. Jeg tror, jeg er på rette vej. Jeg tror sgu, jeg er på rette vej. Det er bare fordi, at det er lidt svært at navigere her kl. 2 om natten i mørke. Bum, bum, bum. Karens Minde, det er der, hvor biblioteket er, ikke? Det er der, hvor jeg plejer at sidde. Der står jeg nederst til venstre. Alright. Så skal jeg bare lige se en gang. Nå, jeg skal ikke kede jer med, at jeg ikke kan finde tippen. Men når jeg har fundet tippen, så kommer anden halvdel af af det, jeg tænker mig at sige her til aften.